Hey skud længere, så er jeg tilbage igen. Jeg har så godt nok, som I nok kan se, været lidt fraværende på YouTube. Jeg har bare måske ikke helt følt for det, måske været lidt langsom til at tage mig sammen og ligesom sige, nu skal du til at lave nogle videoer. Det har jeg ikke lige fået gjort, det beklager jeg meget, men nu er jeg her i hvert fald, så lad os bare komme i gang med tankeskud. Det lidt filosofiske hjørne sammen med jer. Det har jeg godt nok gjort før, men nu kommer vi derover en gang til. Fordi jeg har en lidt sjov tanke, som jeg godt vil dele med jer. Og det er, at når man sådan kigger på hele universet, så virker det jo rigtig stort. Men hvad nu hvis universet faktisk slet ikke var så stort, afhængig af hvor man ser det fra? Og det lyder måske sådan lidt mærkeligt. Nu prøv at lege med den her tanke. Prøv at forestille jer, hvis hele vores univers i virkeligheden var inde i et atom, eller måske endnu mindre end et atom, ville vi overhovedet kunne bevise det på nogen måde? Altså, hvordan? Altså, det ville vi jo sådan set ikke kunne hverken bevise eller modbevise. Det ville være sådan en utestet hypotese, som, ja, vi kunne ikke vide det med sikkerhed. Fordi for at kunne vide, at vi var inde i et atom, så blev vi jo nærmest nødt til at rejse ud for vores univers og ligesom se, at vi er faktisk bare en del af et atom. Giver det overhovedet mening, det jeg siger lige nu? Hvis ikke, så lad mig lige prøve at lave det om. Min hånd her, der er ufattelig mange atomer i den. Det er vist noget med flere millioner, milliarder af atomer er der lige nu i min hånd. Men prøv at forestille jer, hvis man kunne zoome længere og længere og længere ind på min hånd, og gå længere og længere ind, kigge på hvert eneste atom, gå længere ned i atomerne, måske endda kigge på de subatomare partikler, som eksisterer inde i atomer, og gå videre og videre og videre, ned, hele vejen ned til det mindste, som vi overhovedet kender til. Så er vi begyndt at komme ned med noget, der hedder Planck-længden, mener jeg, det hedder. Og det er den mindste afstand, som man har inden for fysikken. Og man, når man ligesom går over den mindste måleenhed, så bryder de fleste fysiske modeller, de bryder sammen. Vi ved ikke, hvad der er dernede. De fleste, de vil bare sige, der er ikke noget dernede, men alligevel. Forestil jer, hvis vi var helt nede på den afstand, og at vi så går endnu længere ned, og måske opdager, at der er et miniatyrunivers nede i de afstande. Måske endda flere af sådan nogle miniatyrafstande. Fordi når man begynder at tænke den tanke, hvor mange universer kunne der så egentlig være inde i din hånd? Der kunne jo teknisk set være rigtig mange. Lige så mange, som der er atomer. Måske endda flere, end der er atomer i din hånd. Det synes jeg er en sjov tanke, og godt nok kan man ikke teste det, fordi vi har ikke nogen mikroskoper, der kan gå så langt ned. Vi har ikke noget, der sådan set kan bevise, at der er mini-universer inde i atomer. Det kan vi sådan set ikke bevise. Og på samme måde kan vi heller ikke vide med sikkerhed, at vores univers måske er et mini-univers i forhold til nogle større, nogle. Altså det er ikke noget, vi kan bevise eller modbevise, men det er stadigvæk en sjov tanke. Men hvorfor er det, jeg deler den her tanke med jer om det her mini-univers? Jeg tror, det er for måske at gøre jeres liv lidt mere rigt. Måske have nogle sjove tanker at tænke over. At I måske kan gå rundt med et adskillige mini-universer i bare jeres hånd. Måske bare jeres fingernegl. Der er der adskillige universer, hvis I leger med den her tanke i hvert fald. Hvis I går ud fra, at der rent faktisk kan eksistere mini-universer, så er I jo sådan set en dynge af liv. Adskillige liv. Tonsvis af liv. Milliarder, millioner. Et eller andet sted, så synes jeg, det er en sjov tanke at rende rundt med. Det gør livet lidt sjovere at leve. Altså, det gør livet lidt mere interessant at leve, når man har den her tanke med sig. Og det er sådan set derfor, at jeg har
del den her tanke med jer. Men hvis I stadig ikke helt har forstået det, jeg prøvede at sige, så lad mig prøve at vise jer det i stedet for. Så lad os tage en lille rejse ned i et af de her mini-universer. Tankeskud.